Velkommen til Infrapuls infrarøde varmeapparater, dine eksperter i hyggelig varme og elegant design. Når det gælder dit hjem, er kvalitet ikke et spørgsmål om pris, men om tillid. Vores infrarøde varmeapparater er fremstillet i Østrig og opfylder de højeste europæiske kvalitetsstandarder. Et hvert panel, der bliver varmt, kan kaldes et infrarødt varmelegeme. Men forskellene er betydelige. Det kan vi bevise på imponerende vis ved hjælp af termiske billeder. Mens du kan se, at konkurrerende produkter er mindre godt opvarmet, viser vores termiske billeder en ensartet, omfattende varmefordeling. Sammenlignet med billig import fra Fjernøsten tilbyder vi en unik kombination af effektivitet og elegance. Vores mission er at bringe varme til alle rum på den mest effektive, bæredygtige og stilfulde måde. Vi ønsker at revolutionere den måde, folk tænker opvarmning på, ved at tilbyde innovative løsninger, der giver både økologisk og økonomisk mening. Vores bæredygtige teknologi sparer energi og omkostninger, hvilket sjældent er tilfældet med billige alternativer. Hos Infrapul er vi ikke kun producenter, men også innovatører og visionære. Vi er grundlagt i hjertet af Østrig, og vores navn står for den højeste kvalitet, pålidelighed og tekniske ekspertise inden for infrarød opvarmning. Et hvert Infrapul-produkt er en forpligtelse til innovation og effektivitet. Udstyret med smarte temperaturregulatorer skaber vores varmeapparater ikke kun en varm atmosfære, men tænker også på din energibalance. Sikkerhed og kvalitet er vores løfte. Med Infrapul garanterer vi dig produkter, der vil følge dig i mange år fremover. Infrapul infrarøde varmeapparater. Til et hvert behov, et hvert rum og et hvert øjeblik. Oplev fremtiden inden for varmeteknologi i dag.